det er et helt nyt Kolding-hold, vi skal spille mod. Igennem de seneste mange år, der har Brug Spillerberg altid været med, når vi har spillet mod dem, og der er en af gode grunde ikke nu, så det er som sagt et helt nyt hold med spillere udefra, som de har fået samlet og fik gang i sejrene sidst mod Skjern, så det er et hold med masser af selvtillid, der kommer blæsende ud over alle stepper. Jeg håber, at der kommer mennesker i hallen. Der er jo en, som du siger, en vis historie omkring opgørende mellem Kok og Kolding og mange mesterskaber for år tilbage til de to hold, så vi kan håbe, at der kommer god stemning og for tilskuerne, at det bliver tæt. Lige nu der er det Irming, der har fået godt gang i armen, og så spiller de meget bredt, så det er egentlig alt mand, men Irming han ligger og tager en masse skud, og deres drejespil har de fået godt gang i, og så fik deres målmand også redning her sidste kamp mod Skjern, så vi skal møde et hold med masser af selvtillid, og vi skal også komme med selvtillid, fordi ellers så bliver det svært at få 2 point med hjem derovre fra. Kom i Sydbank Arena og støt os på lørdag mod Kolding, eller følg med på TV2 kl. 14:10.